Vi er til majsdag her i Vestjylland, og du har været til majsdag i Sønderjylland. Nu er du her. Hvordan kan man sige noget ensartet om, hvordan høsten ser ud til at blive? Ja, altså høsten vil variere rigtig meget i år. Fra lave udbytter til nogle rigtig pæne udbytter. Vi har fået afsindig meget regn i år, og nogle steder har de fået mere end andre steder, og der har majsen været særligt udfordret af de store nedbørsmængder. Så det bliver ikke i år, at vi kommer til at høste rekordudbytter. Men der er meget forskel på det. En del marker det vil give noget lavere udbytte end normalt, og andre marker vil give normalt udbytte, og nogle der måske lidt mere. Her på majsdagen oppe ved Holstebro og omkring Aulumkanten, der lyder rådet til landmændene, se at komme i gang med at høste. Er det fordi, I frygter mere vand? Nej, altså det er det der med, at vi vil gerne have høstet majsen med et tørstofindhold på 30-34%. Fordi det er der, vi har en kombination af et stort udbytte og noget rigtig god ensilage til malkekøerne, som de malker godt på. Hvis det er sådan, at det bliver mere tør, det er jo sådan, at tørstofprocenten stiger ret hurtigt fra nu af og fremad. Så hvis den kommer over 35% tørstof, så giver det en mindre foderoptagelse og en mindre mælkeydelse hos køerne. Det er fordi, koen kan ikke omsætte det i maven. Det kan ikke bryde cellevæggen, eller hvad? Nej, cellevæggene bliver lidt tungere fordøjelige, så de udnyttes ikke så godt. Nej. Men nu står vi her ved et stort område, hvor der har været udlagt til forsøg. Ja. Er der ikke stor forskel på, hvad udbyttet er af de forskellige sorter? Jo, der er rigtig stor forskel på det, og der er også stor forskel på kvaliteten i dem. I det her forsøg, som vi netop har kigget på, der afprøver vi 90 forskellige sorter. Hovedparten af dem er helt nye sorter, som vi faktisk ikke kender. Men det er sådan, at vi regner økonomi på sorterne, og der er faktisk omkring 3.000 kroner i forskel på en sort, eller fra den dårligste sort til den bedste sort per hektar. Altså, ved at vælge den dårligste frem for den bedste sort. Så der er rigtig meget at komme efter i at forvalte de rigtige sorter. Ja. Og de kan variere på udbytte, men de kan også i høj grad variere på kvaliteten. Og det påvirker jo økonomien i en sort, fordi det påvirker mælkeydelsen. Har jeg ret i en formening om, at vi er et land, hvor vi ligger lige på grænsen til, at man kan dyrke majs eller ikke? Sådan var det for 50 år siden. Der lå vi på den nordlige grænse, men nu dyrker de jo majs op på den anden side Stockholm og også op i det sydlige Norge, fordi vi har fået det varmere, og vi har også fået tidligere sorter, som egner sig til nordlige dyrkningsforhold. Så vi er ikke der på nordgrænsen mere for majsdyrken. Den ligger længere nordpå end i Danmark. Og så har majsen rykket længere nordpå, og vinen kommer herop. Ja. Det går jo rigtig godt så. Lige præcis. Det er sådan, det går. Ja, nemlig. Ja. Så samler du nogle landmænd her til en markvandring. Ja, her har SAGRO, altså rådgivningsselskabet herovre i Vestjylland, SAGRO, de har jo inviteret til en majsdag heroppe i Holstebro, og det samme i Esbjerg-området, hvor de kigger på de nye stjerner som nye stjerner til landmandens marked i fremtiden. Ja. Så det er her, landmænd kan komme ud og se de nye sorter og se, hvad de skal vælge til næste år. Se dem i jorden. Ja, ja, nemlig. Lige præcis. Men det går vi ud og kigger på, og tak fordi du vil introducere os til det. Selv tak. Ja, velkommen her til SAGRO's majsdag her i det nordlige. Vi har i sidste uge holdt en tilsvarende i syd. Men vi deler det op, fordi vi har jo to forsøg liggende, så synes jeg, vi også skal udnytte dem. Inden vi starter, så vil jeg lige sige tak til Lars Bonde og familie, for at vi må have forsøgene liggende igen herude. Det giver altid lidt besvær og så videre, men det er dejligt, at der er nogen, der vil have dem liggende, og det er faktisk en nødvendighed for, at vi overhovedet kan lave alle de her forsøg. Tak til Ytterborg, som har udført forsøgene til punktlighed. Tak til DLG og Holstebro Struer og Landbrugforeningen, som forhåbentlig står for nogle pølser til sidst og noget at drikke. Og tak til Martin Mikkelsen, der igen er kommet for at guide os igennem sorterne. Det har jo været endnu en helt unik dyrkningssæson, og det kommer vi lidt forbi undervejs i dag.
Det vi skal igennem, det er sårsforsøgene, som vi plejer. Der er lige et lille indlæg fra Sago Kvæg der. Så har vi nogle forsøg med noget nitrifikationshæmmer i majs. Vi har noget forsøg med placering af gylle i majs på forskellige tidspunkter. Vi har noget spotplacering af gødning i majs. Vi har nogle et roerforsøg, som vi også skal forbi. Så har vi også et forsøg med noget plantetal i majs. Og til sidst så tror jeg, at DLG også lige har en 3-4 ord, de vil sige. Men jeg vil overlade ordet her til Hanne Binderup, som vil guide os igennem de første forsøg. Ja, tak. Jeg vil lige kort fortælle om forsøgsmarken. I kan også se de her data på side 4 i folderen. Og det er jo en JB1 jordtype, altså en sandjord. Og den er sået, altså selve forsøget er sået den 4. maj. Og så har vi den omgivende mark, den er sået den 8. maj. Og det er med Benko. Så har den fået ved såning 166 kilo NP gødning og så 55 tons kvægylle. Og det vil sige, at den har faktisk fået rigeligt med gødning, omkring 200 kilo N, 43 kilo fosfor og 146 kilo kali. Så den har fået så hatten passer. Så er den fået ukrudtsbekæmpelse, det kan I se første gang 24. maj og anden gang 11. juni. Og det har været nogle pæne doser, det bruger vi gerne i landsforsøgene, så at ukrudtet det ikke kommer til at genere i forhold til vores udbytte målinger. Og I kan også se, at marken den er pæn ren for ukrudt. Der har ikke været nogen vanding af majsen i år, og det siger sig selv sådan et år som i år, hvor vi har haft ekstrem nedbør. Der er jo kommet 527 mm siden såning og så frem til i dag. Det er jo en vanvittig høj nedbørsmængde, og faktisk så stod det her forsøg, det var jo simpelthen så flot etableret. Det stod rigtig godt i maj, helt frem til omkring 1. juni. Så kunne man så se, at desværre, at kvælstoffen den blev udvasket. Og det har haft lidt, hvad skal man sige, hårde vilkår derefter. Det har været svært, og ligesom vi mangler noget kvælstof simpelthen. Så det bliver nok ikke lige maks udbytte på de her lidt skarpe sandjord i år. Men hvis I kan se nederst, der har vi en graf med majsvarmeenheder. Og den siger jo så, at på det her tidspunkt, der ligger vi faktisk lige omkring 2400 majsvarmeenheder for de majs, der er sået i det her område, der er sået omkring den første uge af maj. Og har vi sået majsen på det tidspunkt, jamen, så har vi faktisk haft et rigtig godt majsår. Med hensyn til varme, temperatur og solskinstimer, så har det faktisk været på niveau med sidste år. Vi har så bare fået alt det her vand, og det har jo gjort, at det har givet nogle store udfordringer mange steder. Det vil også sige, at vi ligger faktisk 400 majsvarmeenheder over klimanormalen. Og det er jo faktisk ret fint. Men så har vi så de majs, der blev sået i allersidst i maj. De er jo bagefter. 400-500 majsvarmeenheder bagefter. Dem skal de så hente her de næste 4 uger. Vi plejer at sige, at midten af oktober, så sker der ikke mere med hensyn til indlejring af stivelse i forhold til tørstofprocenten og det hele, så går majsen i stå. Så vi har 4 uger at gøre med nu, og hvis man mangler 400-500 majsvarmeenheder, så skal man virkelig ønske sig, at det bliver sol og varme i de næste 4 uger. Så bliver det i hvert fald lidt svært. Det er også lidt en udfordring med kolbe- og kernemajs i år. Det er i hvert fald kun det tidlige sået majs, vi kan lave kolbe kernemajs på. Men vi må se, hvordan det går de næste 4 uger. Vi har jo taget nogle tørstofmålinger
i marken her i de forskellige sorter. Og det kan I se på side 5, at vi den 2. september, der har vi faktisk allerede det her ligget forholdsvis højt på de tidlige sorter på en 7-28%. Hvor at Function og Benko, de så ligger noget lavere. Men det, der så sker fra den 2. september til den 10. september, hvor vi har taget tørstofmålinger igen, det er, at vi ser en ret stor stigning i tørstof. Det var også der, vi havde rigtig meget varme i de dage, så det er klart, det har givet meget til majsen og til udviklingen. Vi kan gå ind i Crop Manager og kigge på den her tørstofmåling, hvor vi har ud fra sådato og sorten, der kan vi se, hvad tørstofmålingen, hvad den forventer, at tørstofprocenten er. Og det kan vi se her i Benko, hvor at den 10. september, der vurderer Crop Manager tørstof til at være 24%, og en høstdato på omkring den 13. oktober. Og så har vi, hvis vi har lavet en tørstofmåling, så får vi faktisk 28% tørstof, og en høstdato den 24. september. Så man skal lige passe på, man skal ud og kigge i sin mark, se om, hvordan ser den tørstofprocent ud, er majsen ved at være færdig. Fordi det, der står inde i Crop Manager, det er ikke sikkert, at det lige er gældende for ens egen mark. Så ud og kigge i marken og se, om majsen er klar. Ja, så tror jeg, vi skal kigge på sorterne, og der vil Martin jo gennemgå de vigtigste sorter sammen med os. Ja, jamen allerførst tak for invitationen til at komme op og snakke majs med jer. Det er sådan, at vi står jo i et af de syv anlagte sortsforsøg. En af dem er kasseret, den i Vendsyssel, men ellers er der 6 forsøg tilbage, som vi regner med, at vi kan få nogle resultater ud af. Her afprøves 90 sorter i det her forsøg, og de fleste af de dyrkede sorter, de er med i forsøget, men langt hovedparten af de her sorter, det er jo nogen, som vi ikke kender, fordi de vil ikke være med i landsforsøgene endnu. Det er jo sådan, at når I vælger majsorter, så skal I først og fremmest finde ind i den gruppe af sorter, som kan blive moden, altså kan nå de der 30-34% tørstof i begyndelsen af oktober senest. Og når I har fundet den gruppe af sorter, så skal I gå ind i sortsvalg majs, og så finde et par sorter, som har en bedst økonomi. Det er så enkelt er det egentlig. Det er vigtigt, at I går ind og kigger på økonomien i sorterne. Det, der giver en god økonomi, det er dem, som har et stort udbytte i kombination med en høj energikoncentration og en høj FK-NDF, altså nogle gode, letfordøjelige cellevæge, fordi det er jo sådan noget, der giver mælk ved køerne. Så det er det, og hvis det er sådan, at man vælger en sortsblanding, så skal I være meget opmærksom på, at den sortsblanding, den er punkt 1, er sammensat af nogle sorter, der er omtrent lige tidlige. Det skal være nogle sorter, som er omtrent lige høje. Og så skal det selvfølgelig være nogle af de allerbedste sorter, der er på markedet. Hvis ikke det er det, jamen så vil hvis ikke de er lige høje og lige tidligere, så vil jeg afle mindre udbytte end gennemsnittet af sorterne i renbestanden. Og hvis det er at tjekke, om det er de gode sorter, fordi hvis ikke at der er nogen en eller to af sorterne ikke er blandt de bedste, jamen så skyder I jo lidt i foden, så er I faktisk bedre tjent med at gå ud og vælge to af de bedste sorter, og så dyrke dem i renbestanden. Så vær opmærksom på det med de sortsblandinger, der er, inden I flyver alt for meget i dem. Det er jo sådan med sortsblandinger, de giver ikke mere end gennemsnittet af sorterne i renbestanden. Ligesom vi for eksempel ser over i korn, der kan det give mere end gennemsnittet af sorterne i renbestanden. Sådan er det ikke i majs, simpelthen. Vi deler jo sorterne ind i 4 tidligere klasser. Vi har de meget tidlige sorter, og tidlige sorter, middeltidlige sorter og sildige sorter, og der er cirka en uge imellem i modningstidspunkt på de der tidlighedsgrupper. Og det er sådan, at nu her står vi ved prospekt, og prospekt den hører jo til i den tidlige gruppe, den er jo en hovedsort, det er en af de 2 mest dyrkede sorter i år, sammen med Function, jeg tror det er de 2 mest dyrkede sorter i år.
Og så Prospekt er dyrket på rigtig mange marker i år. Og Prospekt har jeg været med i mange år, er jo efterhånden ved at være en gammel sort, og har jo gjort det afsindigt godt. Den er ved at sløje lidt af på udbytte og også på kvalitet, så den ligger ikke i toppen, når vi kigger på økonomien mere. Den er overhalet af andre sorter, så den trænger til en afløser, og der er muligvis en afløser på vej, som vi kommer til at møde senere hen. Men i samme tidlige gruppe her, der har vi sorter som SY Larsson og SY Silverbull, og vi har CS Prosperity. Det er også sorter, som de giver udbytter sidst i 90'erne, har en rigtig god kvalitet, og det er kvaliteten, der trækker økonomien op over niveauet for Prospekt faktisk i den her tidlige gruppe. Prosperity, den kommer vi også til at se lidt senere, fordi den er jo også væsentlig. Det er det mange af dem der. Så, og det er jo sådan, som Hanne sagde, at de tidlige sorter, de er klar til høst. Det er de jo nu. Og hvis det er sådan, at de er sået her i begyndelsen af maj, hvis de er sået midt i maj, ja, så er det om en uges tid, de er klar. Og hvis de er sået sidst i maj, som Hanne sagde, så er vi jo altså så inde i oktober, før at de er klar til høst. Og det forudsætter selvfølgelig, at det her gode vejr, det fortsætter. Vi skal høste majsen senest den 10-15. Oktober, fordi derefter så begynder udbyttet at falde i majs, fordi dagene bliver korte, og middeldøgntemperaturen den kommer som regel ned under 10 grader. Og vi skal også have høstet majsen, inden alle blade de visner, fordi at, vi vil gerne have, at mindst en tredjedel eller halvdel af bladmassen er grønt, fordi det giver en bedre ædeløst til ensilagen. Så det er også to parametre, I skal have i mente, når det er sådan, at I tænker høsttidspunkt. Godt, det var Prospekten. Så prøver vi at liste videre. Det er sådan, at alle sorter, der er en lille skilt nede i bunden af hver parcel her, så der kan I se, hvad de hedder, sorterne. Så vi trækker lige så langsomt op forbi, og så kan I prøve at se, om I kan finde jeres egen sorter her. Jeg kan sige, at da vi stod herude i begyndelsen af juli, der tænkte vi, hold da op, sikkert nogle flotte majs. De var fuldstændig grønne og lige til bunden, og de havde en rigtig god højde på det tidspunkt der. Men der gik ikke lang tid, så begyndte de at visne ned fra og op. Og det vidste vi nok, hvorfor. Det er simpelthen fordi, at de manglede kvælstof. Og det blev jo ved med at regne, både i juli og i august. Så de manglede rigtig meget kvælstof. De manglede måske mellem 50 og 100 kg kvælstof per hektar, de her majs. Vi kan godt se, at de er visnet nedfra og op. Og det betyder jo også, at kolberne ikke er fyldt ordentligt ud. Altså, vi mangler jo en tredjedel af kolberne. Kolbespidsen er simpelthen ikke udviklet, fordi de simpelthen står og mangler kvælstof. De har ikke haft kvælstof nok til det. Så det koster udbytte, det her. Det er der overhovedet ingen tvivl om. Men sådan har det altså været. Vi står ved conclusion her. Det er sådan en middeltidlig sort, altså en uge senere end Prospekten derhen. Og conclusion, den har jeg egentlig taget med, fordi at det er en rigtig god sort til kolberkernemajs, hvis man har sået den tidligere og har nogle veludviklede kolber, fordi sådan skal markedet jo være, for at det dur til kolberkernemajs. Og conclusion har ligget i toppen i vores sortsforsøg til kernemajs faktisk. Så det betyder også, at det er en af dem, der klarer sig rigtig godt til kolbermajs. Den er jo en halv uge senere end Pinnacle, som jo er en anden super sort til kolberkernemajs. Men den ligger udbyttemæssigt lige en streg under conclusion. Det, der er fordelen ved conclusion frem for Pinnacle, det er, at conclusion den er også god til helsæd. Den har faktisk en fornuftig kvalitet til helsæd, så det er en rigtig god buffersort. Den kan bruges til både det ene og det andet. Pinnacle er ikke en god buffersort, fordi den har relativt tung fordøjelige cellevæge, så den er ikke god til helsæd, men den er super god til kolbekernemajs, men ikke til helsæd. Så conclusion lidt senere, men en rigtig god buffersort til det formål. Udbyttemæssigt og kvalitetsmæssigt til helsæd, der ligger den jo lige en streg under function, så den er knap så god som den, men det er i småtingsafdelingen. Se, function skal vi jo selvfølgelig også se på et tidspunkt, når vi nu kommer rundt her, fordi at det er jo en af de sorter, vi alle sammen kender og har været. Den har været dyrket afsindigt meget, og er ved at være en halvgammel sort, og har gjort det godt og stabil, og kvaliteten er i orden og så videre. Men der er også nye sorter, som er ved at komme op foran function, og er klar i kulissen til at afløse den.
Og det trænger den også til, fordi Function har haft vigende udbytte her de sidste par år. Og en af dem, som kunne være en af dem, der overtager pladsen fra Function, det kunne være den her LG31206. Der er også en anden, der hedder LG31208. Det er også super sorter. De giver et større udbytte end Function og har samme kvalitet, både på energikoncentration og selvvægsfordøjelighed som Function. Men de giver noget mere, og de giver en bedre økonomi. Så LG31206, den ligger som den anden bedste sort, når vi kigger på økonomien inde i sortfaldmajs.dk. Den har været med i landsforsøgene de sidste par år. Så det kunne være en af dem, som klar til at overtage pladsen for Function. Det er en højere, 206'eren, den har egentlig lidt samme statur som Function, vil jeg sige. 208'eren, det er en højere sort, men stadigvæk med en god kvalitet. Så 206'eren og 208'eren, det er nogle af dem, som vi er spændt på at følge. Ja, så kommer vi hen i den meget tidlige afdeling. Og det er jo dem, der modner en uge tidligere end prospekten dernede. Mindst en uge tidligere end prospekten. Og der har vi jo, vi skal se en lidt længere hen, derfra den gruppe af, som sådan er dem, der giver de der udbytter i 90'erne. Det er det, de typisk gør. De der meget tidlige sorter, altså lidt lavere udbytte end de middeltidlige sorter. Kvaliteten på et middelniveau, det er egentlig sådan, vi kender dem, de der meget tidlige sorter. Men her er altså simpelthen en nyhed, måske. Vi har ikke haft den med i landsforsøgene før, men den har været med i værdiafprøvningen. Den hedder LG Bonnevie, og der har den givet forholdstal 100 faktisk. Og det er en meget tidlig sort, og den har en super god kvalitet, altså noget bedre end de andre sorter op i den klasse, som vi dyrker. Så LG Bonnevie, det kunne blive en ny stjerne. Og der er også pakker, der er også udsæde at få den til næste år, så det er mulighed for at få den prøvet af. Det er i hvert fald sådan, jeg har fået det at vide. Så LG Bonnevie, den har cirka samme højde som Function. Det her kvælstofmangel, det har taget lidt højden af de her planter her, selvom de stod fantastisk i begyndelsen af juli. Men den her mangel, den har altså kottet dem lidt i højden. Og så den har altså samme højde som Function, LG Bonnevie. Det har den. Og fuld, altså faktisk bedre kvalitet end Function. Altså det er en super kvalitet. Og hvis den kan holde et udbytte på omkring de 100, så er det simpelthen top sort den i den meget tidlige gruppe, simpelthen. Og det kunne jo godt være det er meget relevant heroppe i det her område i hvert fald. Så send en kryds ved den og følg den nøje. Så har vi CS Prosperity herhen. Den er jo også ved at være en gammel sort, kan man sige. Også den ligger jo sådan lige på grænsen til de meget tidlige sorter. Altså virkelig en tidlig sort. Den giver udbytte midt i 90'erne. Altså det er ja, et pænt niveau. Men den har en super god kvalitet. Den er jo ikke så høj. Det er jo en lav sort. Den har en rigtig god kvalitet, og det er det, der trækker økonomien op i CS Prosperity. Det er ikke udbyttet, for den ligger nede midt i 90'erne. Men en god kvalitet trækker økonomien op i Prosperity. Den har nogle gode cellevæge. Så derfor er den selvfølgelig stadigvæk relevant og giver faktisk en bedre økonomi end prospekten, når vi regner økonomi på den. Så den er stadigvæk relevant, CS Prosperity, vil jeg sige. Så den er endda lidt, den er tidligere end prospekt. Så den kan noget. Den ligger helt deroppe og i nærheden af de meget tidligere. Ja, jamen her har vi Function, og I kender den alle sammen. Den ser, jeg synes, den ser jo også okay ud her, sådan som forholdene nogle gange har været her. Og nu har jeg jo snakket om den. Den giver jo forholdstal på knap 100, og har en rigtig super god kvalitet, og ligger i top 3, når vi kigger på økonomi. Og er sådan lige ved at, og der er nogen, der puster den i nakken, de her LG 31206 og 208 sorter, de giver lidt større udbytte, har samme kvalitet,
Så den er jo, der er nogen, der står i kulissen klar til at tage den, noget af dens plads i hvert fald, helt sikkert. Men function er stadigvæk relevant til 25. Det er en af de største sorter, vi har herhjemme, både sidste år og i år. Og den vil også blive stor til næste år, det er det ingen tvivl om.